Nu har jeg trukket spørgsmål 7. Spørgsmål 7 handler om kombinatorik og sandsynlighedsregning. Og jeg skal fortælle om additions- og multiplikationsprincippet, og hvordan det kan bruges til at tælle ting og bestemme sandsynligheder. Og jeg har fået 2 eksempler, jeg kan tage udgangspunkt i. Jeg har 2 terninger, og jeg har en restaurant, der har 3 hovedretter, 3 forretter, 5 hovedretter og 2 desserter. Så jeg skal altså illustrere, hvordan additions- og multiplikationsprincippet virker. Og det har vi i undervisningen kaldt, at eller bliver til plus, og bliver til gange. Så det jeg altså skal fortælle om, det er, hvordan kan jeg bruge og eller til at tælle ting. Så jeg kunne for eksempel, hvis jeg kiggede på min restaurant hernede, så kunne jeg spørge, hvis jeg nu havde lyst til at gå ind på den her restaurant og bestille en forret og en dessert. Jeg springer altså hovedretten over. Jeg vil gerne bare vælge mig en forret og en dessert. Hvis jeg skal tælle på, hvor mange måder jeg kan gøre det, så siden der står og, så skal jeg på grund af multiplikationsprincippet, altså gangeprincippet, lave og om til gange. Og antallet af forretter, jeg har at vælge imellem, det var 3. Det vil sige, der står der 3. Og antallet desserter, jeg har at vælge imellem, det er 2. Det vil sige, jeg har 6 måder, hvorpå jeg kan vælge mig en forret og en dessert. Hvis jeg nu vil have en forret eller en hovedret, så tænker jeg, at eller, det betyder plus, og antallet af forretter 3, antallet af hovedretter 5. Det vil sige, at jeg har 8 måder, jeg kan træffe mit valg på, hvis jeg skal have en forret eller en hovedret. Og det her, det kan vi også illustrere med tælletræk. Vi kan tænke på det som, hvis jeg skal vælge en forret eller en hovedret, men så har jeg, når jeg vælger min forret, så har jeg 3 forskellige valgmuligheder. Det var det, der hørte til forret. Hvad med de 5 til hovedretten? Jo, men jeg kunne enten vælge at tage en af de 3 forretter, eller jeg kunne vælge en af de 5 forskellige hovedretter. Derfor ender jeg i en af de her 8 forskellige situationer, afhængig af om jeg har valgt det ene eller det andet. Hvorfor bliver det her over til 6? Jo, det er fordi, når jeg vælger min forret, den var grøn lige før, så lad os da lige gøre den grøn igen. Så når jeg vælger min forret, så har jeg 3 forskellige valgmuligheder. Jeg kan vælge inde i en af de der 3 situationer, når jeg har valgt min forret. Og efter jeg har valgt min forret, så er det, jeg skal vælge mig en dessert. Det vil sige, hvis jeg har valgt den første forret, så har jeg 2 forskellige desserter at vælge imellem. Så her kan jeg med den der forret ende 2 forskellige steder. Havde jeg valgt den her forret, så kan jeg også ende på 2 forskellige steder. Og vælger jeg den der forret, kan jeg ende på 2 forskellige steder, afhængig af om jeg vælger den ene eller den anden dessert. På den måde kan jeg ende i 6 forskellige situationer. Med den første forret og den første dessert ender jeg der. Med den første forret og den anden dessert, så ender jeg der. Og så videre herudaf. Det er der, de der 6, de kommer fra. Så når der står og, så er det fordi, at valgene de sker efter hinanden. Det vil sige, at vi får de her forgreninger i vores tælletræk. Mens når der står eller, så får vi ikke nogen forgreninger, så får vi bare, grenene sat ved siden af hinanden. Så det er forskellen på additions- og multiplikationsprincippet. Vi kan også bruge dem her til at, det var kombinatorikdelen, altså at tælle ting. Vi kalder det kombinatorik. Så nu skal vi kigge på sandsynligheder. Hvordan finder vi sandsynligheden for det ene eller det andet? Der kan vi bruge præcis det samme princip. Der gælder nemlig også og eller regler. Der. Man kunne for eksempel spørge sig selv om, hvad er sandsynligheden for for at slå 4 med første terning og bagefter slå 4 med den anden terning. Vi har altså lyst til både at slå 4 med den første terning og slå 4 med den anden terning. Vi vil både slå 4 med den ene og med den anden. Det ved vi. Det betyder gange. Så hvad er det, vi skal gange? Jo, vi skal gange sandsynligheden for at slå 4 med den første terning med sandsynligheden for at slå 4 med den anden terning. Så vi har brug for at finde ud af, hvad er sandsynligheden for at slå 4 med den første terning.
Til det formål har vi den tredje formel, nemlig hvordan vi finder sandsynligheder. Det gør vi nemlig altid ved at dividere antallet af gunstige udfald, altså antallet af måder, vi kan få det, vi gerne vil have, med antallet af mulige udfald, antallet af alle måder, som i det her tilfælde terninger kan lande på. Så når jeg skal finde sandsynligheden for at slå 4 med terning 1, så tænker jeg, der er kun én måde at slå 4 på, ud af alle de 6 forskellige måder, som terningen kan lande på. Det vil sige, at den der sandsynlighed, den er 1/6. Kun 1 ud af 6 gange slår jeg det, jeg gerne vil have. Tilsvarende, hvis jeg skal slå 4 med den anden terning, så kan jeg se, at der er 2 gunstige udfald. Der er 2 måder, hvorpå terningen her viser 4 øjne. Og der er 4 måder, den kan lande på i alt, så derfor skal jeg dividere med 4. Så når jeg skal finde sandsynligheden for at slå 4 med den første terning og 4 med den anden terning, så skal jeg altså gange 1/6 med 2/4. Hvis man har lyst, må man gerne forklare, hvordan man kommer frem til det. Der vil man kunne sige, at når man ganger brøker sammen, så ganger man tællerne sammen, og man ganger nævnerne sammen. Det vil sige, 1 gange 2, det giver 2, og 6 gange 4 giver 24. Så 2 ud af 24 gange vil man få 4 med begge terninger. Hvis man er rigtig glad for brøker, så kan man forkorte den her brøk til 1/12. Det vi må dividere med 2 både tæller og nævner. Sådan der. Så har vi forklaret, hvordan vi kan bruge multiplikations- og additionsprincippet til at tælle, og vi har talt om multiplikationsprincippet i forhold til sandsynlighed. Jeg vil nok herefter vise, at jeg kan mere end bare additions- og multiplikationsprincippet i kombinatorik. Jeg vil nok også gerne gå ind og tale om Pascals trekant. I kan måske huske, at vi kiggede på vores fjerde formel her, det var, at vi kunne kigge på k, n, r. Vi kunne tale om, på hvor mange måder kan man vælge r-ting ud af n-ting. Og for at gøre det, så brugte vi Pascals trekant, så lige præcis kan det der. Den siger, at hvis vi skal finde ud af, for eksempel på hvor mange måder kan vi vælge os. Hvis vi nu gik ind på den her restaurant og gerne vil have 2 hovedretter. Vi har 5 hovedretter at vælge, men vi vil gerne have 2 af dem. Forestiller man er på date med nogen, og på hvor mange måder kan vi vælge vores hovedretter. Vi er ligeglade med, hvem af os der får hvilken af dem, så rækkefølgen er ligegyldig. Så det vi altså vil spørge os selv om, det er, hvad er k i det her tilfælde 5,2. Vi vil gerne vælge 2 ud af de her 5 hovedretter. Hvordan finder man ud af det? Jo, Pascals trekant. Den starter med 1-taller yderst, og så hver gang der skal stå noget i midten, så er det altid summen af de 2, der står ovenover. Så når der står 1 og 1, så giver det 2. 1-taller yderst. 1 plus 2 giver 3, 2 plus 1 giver 3, og sådan kan jeg fortsætte med at lægge tal sammen hele tiden, og på den måde få lavet mig nok rækker i Pascals trekant til, at jeg kan løse mit problem. Og jeg er færdig nu, fordi jeg kan se, at jeg skal have 5 ting at vælge imellem. For at finde ud af det, så tæller jeg mig nedad i Pascals trekant, så jeg skal tælle 5 trin nedad. Man skal huske altid at starte med 0, så der står 0, 1, 2, 3, 4, 5. Det er altså den her række, jeg skal være i. Og så skal jeg gå indad, indtil jeg har talt til det andet tal til R. Jeg skal gå 2 ind. Jeg tæller igen fra 0, så jeg siger 0, 1, 2. Det vil sige, svaret på mit spørgsmål er, at jeg på 10 forskellige måder kan vælge mig 2 hovedretter ud af de 5 hovedretter, der er mulige. Det var jeg vel præsenteret.